Da jeg var barn, så der er opvokset med et hjem, hvor mine forældre de drak, og min far var alkoholiker, og min mor var alkoholiker. Min far han solgte hash, så det var noget, jeg var vokset op i og har lært om. Han har altid været ærlig om det og sådan nogle ting der. Han har ikke holdt noget skjult for mig. Jeg boede alene med min far på det her tidspunkt. Min mor og far de var skilt. Min mor hun boede på Mors, nu boede jeg i København med min far, og jeg havde ikke rigtig nogen kontakt med min mor. Jeg så hende en gang om året, og det var kun i sommerferien. Som 11-årig, til jeg var 16 faktisk. 15 nok. 15 eller 16 år. Jeg var 17 år gammel, da jeg flyttede hjemmefra. Jeg flyttede fra min far og så op på Mors igen. Så sagde min far til mig, at du får aldrig lov til at flytte tilbage. Da han sagde det, så vidste jeg godt, at han mente, at det var det. Det var den beslutning. Nu ser jeg ham ikke igen. Der begyndte jeg mere sådan hård kriminalitet. Jeg begyndte at sælge hash forskellige steder i København og sådan noget der. Og faktisk rejse rundt i Danmark og smugle hash, hvis man kan sige det, eller transportere det forskellige steder, også stoffer. Jeg begyndte også at sælge stoffer mere i København. Vi var faktisk nogle gutter der, og vi endte ud med at begynde at stjæle om natten, og begyndte at stjæle biler. Hvad kan man sige, havde det mit hjerte, det voksede bare, at jeg faktisk begyndte at tro folk på livet, hvis de ikke betalte penge, de skyldte, og smadrede folks lejligheder. Så det var egentlig, hvad der skete efter jeg kom tilbage til København. Det blev meget mere voldsomt. Første gang jeg hørte om Jesus, det var fra en, der hed Jan. Faktisk til at starte med, da jeg mødte ham, så sagde han, at han havde en hemmelighed. Jeg synes, det var lidt underligt. Så nogle måneder senere, så fortalte han mig den her hemmelighed. Og det var jo så, at han havde mødt Jesus. Det havde forvandlet hans liv. Han havde givet sit liv til Jesus. Han var blevet døbt på sin egen tro, helt ned under vand, op igen. Og han havde oplevet Guds ånd, Helligånden, og hans liv var forvandlet. Men er det også for mig? Så en aften, så kaldte jeg ud på 15-20 minutter. Kaldte jeg bare på Jesus. Og derefter, så ligesom jeg fik en kniv i mit hjerte, og det gjorde fysisk ondt. Og på det her tidspunkt, så lander jeg på jorden. Og det gør så ondt, at jeg faktisk siger au. Men lige pludselig, så er det ligesom en taler til mig. Jeg fandt ud af, det er Jesus. Og han sagde til mig, jeg elsker dig så meget, at jeg vil tillade, at du kommer til at kende mig. I 2 timer, der lagde jeg på jorden og græd. Jeg kunne ikke rejse mig. Og da jeg endelig kunne rejse mig, så var mit liv forvandlet. Jeg kunne ikke fortsætte med at feste. Jeg kunne ikke fortsætte med at gå i New Age og være i det okkulte. Jeg kunne ikke fortsætte med at stjæle. Jeg kunne ikke fortsætte med at bande og lyve. Jeg kunne ikke fortsætte med at bryde Guds lov. Indeni så var jeg bare blevet forvandlet. På grund af Jesus. Livet handler ikke om mig. Det handler om Gud. Det gik godt for mig. Så på det her tidspunkt, så startede mit liv. Her fik jeg glæde. Alt det had jeg haft, det forsvandt. Her forsvandt min frygt. Jeg havde lige pludselig en tillid til Jesus Kristus. Det han gjorde på korset, det gjorde han for mig. Han tog min straf, som jeg fortjente. Jeg fortjente at dø og gå til helvede. Men han tog straffen for mig, og han genopstod fra de døde. Og derfor så oplevede jeg det nye liv. Jeg oplevede, at jeg kunne tale til Gud, og han ville svare tilbage på, hvad jeg sagde. På forskellige måder. Jeg oplevede, hvordan han ønskede at bruge mig og have et samarbejde med mig til at nå andre mennesker og gøre indflydelse i andre menneskers liv og forvandle deres liv på samme måde, som han havde forvandlet mit liv. Så hvad han gjorde for mig,
Det kan han gøre for dig. Fordi han elsker dig så meget, at han vil tillade, at du kommer til at kende ham. Han kan sætte dig fri, uanset hvor du er. Kald på ham. Råb på ham. Bliv ved med at søge, og så skal du finde ham. Hvis du kalder på ham med hele dit hjerte, så kommer han også. Og han vil forvandle dit liv, som han har forvandlet mit liv.